på en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille. Stod jeg træt og kold bag scenen og slappede af, da jeg hørte nogen mumle ganske stille. Og en mand med en lille hund så på mig og sagde: "Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener, hvad er det du? Når vor herre slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord, så har jeg jo kun at tilspørge venner og bekendte her, hvem der har lyst til at stille op som at være den nye konge. Det er så den gode her Peter Guitar fra Snede Lagune. Mælkebønne stiller også op. Yes! Yes! Yeah. Kvindemagt! Uha! Rigtig godt! Rigtig godt! Og vi spørger, hvem stemmer på Peter Guitar? Peter Guitar, op med hånden. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nå, syvstjerne. Det bliver højt, hva'? Hvem stemmer på syvstjerne? Og man må ikke stemme to gange. Nej, Peter! Det er anden gang, det her! Nej, hvem stemmer på mælkebøtten? Kom nu! Nej, yeah, kvindemagt. Ja. Åh, det er kvinderne, jeg stemmer på kvinderne. Ja, ja, de holder sammen. Det gør de altid. Du har ikke stemmeret. Jo, det har jeg. Går du ej? Du er ikke døbt. Hvad er jeg ikke? Jeg siger, du er ikke døbt. Du har ikke stemmeret. Det kan Bøfter bevise. Det vil jeg gerne se, Bøfter. Ja, du gider jo ikke gerne at sælge op din møgung. Hvorfor tror du, jeg sidder ned? Så har hun det. Det er resultatet, det blev, at mælkebøtten fik 3 stemmer, syvstjerne fik 9, og Peter Guitar fik 13. Tillykke med det. Du må ikke ødelægge aldertavlen. Kan du fortælle os, hvad det bedste er ved at være vagabund? Det er jo det frie liv. Det er jo det, det er jo den frihed, vi har. Vi er vi bestemmer selv, hvad vi vil. Ikke? Mm. Altså, om jeg går den vej nu, eller den vej, eller hvad jeg gør. Det er nok det ultimative i det, tror jeg. Er der nogen ulemper ved at være vagabund? Jeg spiller da en vis faktor. Hvis det regner i 14 dage, så kan det da godt være lidt træls, jo. Men sådan er det. Så må man bare tage det med os. Det er nu, der skal ind. Hvornår startede du med at være vagabund? Det er 8 år siden, ja. 8 år siden. Hvad lavede du så før det? Grunden til, at jeg blev vagabund, det var sådan set, først så drak jeg alle pengene op, så smed konen mig ud, fordi det er et udløb, det her. Så drak jeg min husleje op. Altså husleje, det blev en uforudset udgift, kan man sige. Ja. Det er ikke godt. Så røg jeg ud også, så gik jeg på et eller andet. Og så blev du bare der? Ja. Hvordan mødte du så alle dem her, du er sammen her? Det år tog jeg til Brønderslev Marked, der var nogle stykker, og så fulgtes jeg med en af dem. Okay.
i det meste af et par år. Ja. Så er jeg frist rundt med alle mulige folk lige siden. Det er lidt forskelligt for, hvordan det overledes. Hvordan startede dit navn, som er troldmanden, så? Det var hernede det første år, jeg var hernede. På grund af, at jeg havde et navn. De var begyndt at kalde mig Julespor. Hvorfor, det kan jeg ikke huske. Jule hvad? Julesport. Julespor? Julesport. Nå. Men det var ikke til at... Det kunne vi ikke rigtig administrere og finde ud af alt det. Og der var for mange jul og sådan noget. Det var. Ja. Så skulle de finde på noget nyt, så på grund af sådan en hat her, så fik jeg så navnet Troldmand. Troldmand. Så blev det sådan. Okay. Oh.